hvad gør jeg så, når jeg kommer til betalingsanlægget? Det skal jeg da lige forklare dig. Først skal du selvfølgelig sikre, at du har husket at sætte brobissen fast i forruden hjemmefra. Når du kommer til anlægget, må du ikke køre for hurtigt, vel? Kun 30 km/t, så din bil kan nå at bremse, hvis din brobis ikke bliver aflæst. Når lyset skifter til grøn, og bommen går op, så fortsætter du bare. Og du skal huske at holde afstand. Så er du nemlig sikker på, at det er dig, der har fået grønt lys, og ikke bilen foran. Og så skal du altså lige huske at passe på dem, der arbejder derude. For eksempel mig. Det er meget nemmere at forstå, når man ser det, ikke? Jo. Det hele er nemmere at forstå. Her på Storebælt.dk.